Jeg vil nu bevise, at vinkelsummen i en trekant, den er 180 grader. Og vi kan se, når vi har to parallelle linjer, her har vi linjen fra B til C, og så har vi en parallel linje, som går herop. Når en tredje linje skærer to parallelle linjer, nu forlænger jeg lige de to andre linjer i trekanten, derved kan man se, at de giver de samme vinkler rundt omkring. Og det udnytter ved, at der er noget, der hedder en topvinkel, som er den vinkel, som ligger modsatrettet her. Og der kan vi se, at vinklen B ligger på oversiden her af den parallelle linje, og det gør den igen her. Så derfor er de vinkler lige store. Det samme gælder for vinklen C og vinklen A. Vi har nu det, der hedder en lige vinkel heroppe oven på den parallelle linje, hvor vi har de tre vinkler A, B og C. Og tilsammen giver de vinkelsummen 180 grader. Og ud fra det kan vi se, at det er jo de samme vinkler, vi har liggende hernede i trekanten, og derfor så er vinkelsummen af en trekant også 180 grader.